Så er vi her igen. Svampe Pops hus. Hvorfor er de alle dele rundt? Jeg vil til så her med at stå på skateboard. Det er så sjovt. Jeg har haft en hel her efter mig. Jeg vil have en tykkelæg. Altså, jamen, han spiser. Oj, jeg var så en bøger. Cheeseburger. Og en gravity coil. Jamen. Ja, der står Disney XD på mit board. Det er dårligt. Selvom det er en ret fed kanal. Yum. Hvad er det? Jeg er bare fordi jeg sidder og spiser en kyllingestykker. Hey, når jeg spiser en cheeseburger. Cheeseburger. Fedt, jeg kom til at spørge om hun grabte din hus. Det er lige før vi bare skulle gå hen og skade ham. Det er en Jeg står og robot. skyder efter mig. Jeg står og hedder ham. Det kan jeg ikke få det svært, egentlig. Min skateboard sidder fast. Kan man ikke nakke folk? Red paintball gun. What the fuck? Jeg døde. Jeg tror faktisk, det er Peter. kun nemlig noget over. Der er ingen, der har overlevet. Jo, en. Nej, han døde. Nobody survived. Man skal være oven på det der tag derovre for at overleve. Eller han grappling hook, ligesom jeg. Snart for. Du er så klog. Kan man gravity coil? Jeg kan ikke klare mig ellers. Corner killbots. Oh nej, de kommer ud fra siden af, tror jeg. Nede i corner. Oh shit! Det er sådan noget ild, der kommer. Oh my god! Jump! Det fandt de ud On the af. roof! On the roof, Au. Peter! On the roof! Jeg går lige i skorsten. Skorsten, det er et sikkert sted. Peter, kom ned i skorstenen. Nej. Jeg har mistet en arm. Det er dit problem. Jeg er bare rolig, Emil. Jeg kommer. Og det er normalt, jeg fornærmer Emil. Så bare rolig, han bliver ikke stødt af det. Hoho! Åh nej! Svampebobs! Svampebob firkant! Svampebob firkant! Jeg kan se Svampebob. Lol, prøv at se, han går i 11. Han kan ikke komme op. Au, au! Okay. Gør så. Ja, nej, jeg prøver at få nok samme Bob. Det virker bare ikke. Hvor mange er de? Tilbage i huset, der er for mange. Jeg gør Det mig jeg tør usynlig. ikke. Haha, samme Bob. Jeg er noget, jeg gør mig usynlig. Hvordan gør du dig usynlig? Hvad hedder den ting, du bruger? Det er ninja. Det er en fed bane at stå på skateboard i, den her Emil. Åh ja. Ninja, Løb hvad ind fanden mod er midten! Nej, bliv herud kan. Tak Emil. Du får mig den afgivet. Du er så let, Peter! Scheisse! Oh my god. Oh my god. Oh my god. Peter, er det den der Magic Ninja? Ja. Oh yeah! Peter, jeg kører på. Peter, prøv at se, jeg kører på skateboard. Ja, det er et skateboard. Et kørende skateboard, uden der er nogen på. Yeah, Peter! Woohoo! Du er det eneste, der svejede. Det er på, når jeg kendte det, Sarsen. Elmo. Rosa! Hvem er Elmo? En eller anden syg person. Altså, Peter, nej, jeg vil være usynlig. Elmo, det er den der demo, der er at endelig Så på. lige Freestyle! Ej, vi kan køre og leve. Han er dårlig. Vi survivede igen. Woohoo, 360!
Corner killbots. Ikke igen, ikke igen, igen, igen. Ja, vi har vores skateboard, det skal nok gå. Jeg kan jo sætte en potion. En virkelig sjov en. En potion? Ja. Det gør så, det gør skateboard? Sådan, jeg bare drejer rundt. Som vi også sagde, hvor er den hen? Den er ikke særlig god, Emil. Du kan ikke gøre noget rigtigt, når du vil have den. Sæd den. Drop skateboardet. Woohoo. Hvad er det for en? Emil, hør efter. Den er ikke særlig god. Jeg kan have to. Hvad er det? Telekalypse. Åh, nej, åh, nej. Åh! Hvad hel? Okay, den smider monster sådan et eller andet ud. Peter, gravity coil, gravity coil, gravity coil, gravity coil! Nej, den droppede min gravity coil. Jeg hedder det. Au. Landede jeg lige på en af dem? Jeg ved ikke, men indtil sikker, jeg står, jeg skal bare ned i skorsten. Det, det handler bare om, at man skal være oppe. Hvor lang tid er det gået yes! nu? Yes! 1000 point, Peter. Mm. Uhu. Grapple crossbow. Trampolinen er død. Åh, nej, hvordan ser det ud? Oh! Jeg skulle lige til at bruge min grappling hook til. Du. Oh my god, stop! Det gad jeg godt have på min server, bare sådan trampolin. Jeg må finde ud af, hvordan man sætter models ind. Det er virkelig træls, det nye builder-system. Det er Emil. Hvis der er nogen, der, hvis der er nogen, der ved, hvordan man sætter det der models, som Peter snakker om, models ind. Vi kan må jo godt lige skrive en kommentar, eller hvad det er. Ja. Og jeg skal nok lige skrive en Skype, hvis der er nogen, der ved, så kan I lige hjælpe mig sådan også. Åh nej, jeg skal... Åh, oh, helvede, jeg skal have min grappling hook, så jeg kan komme væk fra den der bombe. Jeg tager chancen også, så stille. Det gør jeg ikke. Ej, du... Jeg hænger snart i toppen af banen, Peter. Pas på, at du ikke kommer op. Au. Der faldt en bombe i hovedet af mig. Nej, den her bane er så dårlig at skate i. Mit lave vandfald. Wow! Jeg survivede. Jo, jeg ikke. Jeg fik en bombe i hovedet. Peter, jeg hænger op i toppen på gig. Gider jeg ikke. You see it. Jeg siger ikke. Åh oh, nej, du ikke. Det er så ikke så godt, når jeg hænger heroppe. Lad os se. Åh, oh, fanden ikke. Åh oh, nej. Fuck. Træk ham. Ram, ham, ram, ham. Oh shit. Oh shit! Han er lige ved siden af hovedet på mig. Der er Joshy ekstra, det er altså lige. Ami, hvorfor tog du ikke en bedre en? Jeg kender en, der kan du også købe musikinstrumenter og alt muligt. Desværre har Ami taget den dårlige af dem, så det kan være, at vi faktisk bare skifter. Og så bliver det nærmest samme bane, der er bare lidt bedre, det er Sars. Vel, ja. Der er en, der er recorder, tror jeg. Hvorfor? På gig, han skriver i YouTube, og what's up? This is my first week. Jeg kan ikke lade være med at skrive det her. Jeg ved godt, der er en fejl i det, men jeg gider ikke til ret det. Åh oh, nej! Ej, det så jeg lige skrive cake, og så kommer der en gigantisk flyvende cake. Emil, din i... Nå, hvor det sød! Ja. Jeg kan ikke ramme den med kastet stjerner. Cake. A walking cake! Oh my god! Det kan ikke dø! Og det har YouTube været med til at bevise. Ja. Yeah. Cake. Uhu, jeg er den, der flest point i serveren. Uhu,
Stod lige lave. Ja. Lol, what the fuck? Lol! Oh my god, så fordi jeg hang derovre. Fordi jeg hang derovre, Peter, ikke? Så døde jeg. Lol, jeg... Faldt den der lige ned i hovedet af mig, eller... Okay, den begyndte at køre fremad. Oh, one second. Nobody survived. Ben Hammer. Ring hot dogs. What the fuck? Are you serious? Okay, Hannah. What the fuck? Det er faktisk ret nok at finde ud af, at der er faktisk andre, der også optaget den her. Det dårlige er så også, han har også valgt den dårlige. Oh. Ja, det så du ikke, vel? Og så farve dem rød. Jeg skød den der grappling hook, eller hvad det nu er for noget, den skød jeg ind på den der hotdog, så jeg er død. Din clown. Jeg er mere end en clown. Dårligt. Paintball gun. Jeg er en snowman. Jeg skal væk, Grappling hook, Skateboard time. Ja. Yeah. Peter, han kommer. Jeg er væk. Jeg er helt oppe i toppen af banen. Du er så nederen nogle gange. Ah! Fail! Ah. Nej, han fik mig. Jeg ramte blomsterne. Og det er en af grunden til, at jeg hader blomster. Lol. Nå, Peter, jeg tror, vi skal... Stop part 2, så begynder part 3 igen. Okay, så stopper vi part 2, så tager vi ind i...